Og det har medført, at der nu udføres en lægemiddelstudie, som vi kalder for Fusion. Den pågår naturligvis i USA, i Canada, Frankrig, Storbritannien, Holland, Belgien, og i Sverige og Korea. Den er endnu ikke godkendt i Tyskland, tyvärr. Og det er tyvärr så, at FUS-patienter, det er vældig få. Vi kender flere familier med FUS-mutation, fremst i Bohuslän, og i Värmland findes flere kring Norrköping, Jönköping og så i Västervik også. Ofte så er det en vældig snab sygdom. Enstaka-patienter er sagte. Flertallet af disse patienter er mellem 15 og 35 år. Enstaka har været i 50-60 års alderen. Og det, der også er vigtigt at komme ihåg, der findes såkaldte de novo-mutationer, som det som Anna har, og til og med også de 2 tvillinger nævnte tidligere. Altså det er nye forandringer, som opstår i FUS-genen. Så de her patienter er altså også blandt såkaldte sporadiske ALS-patienter. Og behandlingen den er helt enkelt så. Man har genen ind i kroppen, ind i alle celler, og så giver man et lægemiddel ved at sprøjte det ind i rygmarvsvæsken, som bindes til det, vi kalder for RNA, og blokerer det, så FUS-proteiner, som medfører sygdom, ikke bildes. Det er såkaldt protein knockdown, hedder det på moderne svenska. Og denne studie er altså godkendt af de svenske myndigheder, og der er i dag 2 svenske patienter, som medvirker i studien. Det er Karin Forsberg, som I nyss hørte, faktisk hende, der står som behandlende doktor. Og vi har derfor lagt om vores strategi for at analysere alle de forskningsprøver, som vi får fra patienter fra hele Sverige, til at alle patientprøver, vi får, det første vi gør, det er, at vi analyserer for FUS-genen, og det gøres inden cirka 2 veckor, maks 3 veckor, fra vi har taget imod prøvet. Og skulle vi hitte en forandring, kommer vi omgående at meddele patientens lækere, at vi har hittet en mutation. Og så er det altså tanken, at så snabbt som muligt prøve at få patienten til Umeå og få bedømt, at patienten kvalificerer for at medvirke i studien. Og vi har haft tur, tykker jeg, når vi hjemfører med, at det har gået til eksempel i Holland og Belgien. Vi har haft mindre byråkrati, og just det, at vi har samlet ind blodprøve gennem mange år fra svenske patienter, gør, at vi ved ungefær, hvor mange af familierne findes, men vi har også faste rutiner for at analysere prøverne. En yderligere stor fordel er, at vi gør alle analyserne, DNA-analyserne, i vores eget laboratorium. Vi kontrollerer hele processen selv med anslag fra blandt andet Neuroförbundet, Ulla-Karin Lindqvist Stiftelsen. I mange andre lande skal man skikke prøverne til kommercielle laboratorier blandt utomlands, og så tager det flere veckor, blandt måneder at få gjort analyserne. Men vi har altså den fordel, vi gør det selv, og vi får snabbt svar selv. Og kan derfor tage hand om de patienter, som vi identifierer. Og i øvrigt på konferencen, det der var så alt dominerende, det var just det her med de nye genterapier, som også andre har prøvet om. SOD, der er mindst 6 nye SOD-lægemiddel på gang. FUS-lægemiddel, vi har hørt om Fusion-lægemidlet, men der er også andre nye på gang. Jeg kan ikke nævne deres navn, de er ikke godkendt af etikkomiteen, og jeg ved heller ikke, om de studier kommer til Sverige. CNIOF, der er et par nye lægemidler på gang, der pågår 2 genterapistudier. De 2 tidligere, der har været på ALS-patienter, har tyvärr været negative, nok af olika skäl. Men hvad der også, det gik lidt for fort, også er interessant, det er det her med genterapi. Det er ikke bare til ærftlig ALS, eller dem, der har nye mutationer. Og det er, der findes et emne i kroppen, som hedder Stadmin 2. Vi har det alle. Og det tyks findes i relativt lokalt hos mange ALS-patienter. Og nu er der en ny genterapistudie, der man opregulerer, det vil sige, at man øger aktiviteten af det normale Stadmin 2-gen hos patienter med såkaldt sporadisk ALS, for at se, om det kan have en bremsende virkning på sygdommen. Og det var Matthew Harms, det er den her professor, amerikaner, som præsenterede myggen. Men han så også følgende, og det er det der problem, at der er så vældig mange ALS-gener nu.
Flertallet af disse er vældig selvsynte, og derfor så går det ikke, at alle sygehus kan blive specialister på alle de her mange genetiske varianter kring ALS. I Sverige for fremtiden, nu snakker jeg 3 år, 5 år, 10 år fremad, nogen måste specialisere sig på visse gener, nogen på andre gener, for at vi skal have national kompetence for at kunne byde fremtidige patienter den bedst mulige behandling. Til sidst vil jeg hoppe til dette andre emne ultras fort. På mødet i Basel i øvrigt var der vældig mycket om kognition, og det jeg vældig gerne vil betone, at det findes mange ALS-patienter, som har fuldstændig normal kognitiv formåga under hele sygdomsforløbet. Et andet vældig vigtigt emne, som blev betonet i flere forelæsninger, det er det her med kosten, og særskilt en fedtrig eller lipidrig kost til alle med ALS. Det er kanskje nogen, som ikke behøver det, men flertallet af patienter at have en let forhøjning eller økning af sit BMI er nok en stor fordel. Sen så præsenterede Michael Benneter, professor i Miami, noget vældig interessant, og vi er med på den her studie også med en del svenske patienter, eller anhørige, og det vi kalder for minimal motor impairment. Og det er just et nyt diagnostisk begreb inden ALS, og det er, hvad hænder just månederne, inden man får en tydelig muskelforsvagning, muskelfortvinding i en hånd, en fod eller i svalget. Just man har muskelkramper, iblandt ustordighedskänsla, iblandt er man bedre, iblandt er man sämre. Og det er det, vi kalder for minimal motor impairment. Og det er altså et begreb, som Michael Benneter og hans gruppe i Florida først har kommet op med, og som vi studerer mycket på anhørige, anlagsbærere, senior 72, FUS, TBK1, SOD1-generne. Hvad er det, der indtræffer månederne eller året inden man får en tydelig ALS-sygdom? For den store fråga kommer at blive også med alle de her nye kostsamme terapier. Når skal vi börja behandling? Når har man ALS? Når har man ikke ALS? Det er vældig svårt, og der behøver vi nye kriterier for at faststille det. Og det præsenterer Michael Benneter. Til sidst så nævnte så en helt anden sag, Michael Strong, professor i Canada. Han prøvede om et muligt samband mellem covid-19, selve sygdommen, og øget risk at få ALS. Det var en vældig provokativ forelæsning. Det var sådan et closed meeting for bare en ret indbydende forskere, og jeg råker være en af dem. Jeg kender Michael siden mange år. Men vi fik tilfælde at snakke mere med honom, inklusive på flypladsen, da vi skulle flyge hjem. Her har ni Michael til venstre. Her har ni deler af Umeå-teamet. Glade her, og her har ni Karin igen, som stiller nogle besværlige frågor til Michael Strong, om just det her med, findes det et samband, og hvordan kan vi vise det? Og i korthed, vi vil vældig gerne i kontakt med alle patienter i Sverige, som har udviklet ALS under covid-tiden, og særskilt dem, der har fået ALS, skal vi sige 2, 3, 6 måneder efter, at de har fået første symptom på ALS-sygdom. Findes det et samband? Ja eller nej? Og det vil vi gerne studere tilsammens med de kanadensiske forskere. Og til sidst, mit sidste billede. Denne kongres, den er årlig igen, og næste år er den 6. til 8. december i Montreal. Og dette møde, det er vældig specielt forskermøde, fordi også patienter og anhørige er indbydende at nærvare og til og med præsentere og forelæse i olika sammenhæng. Liksom lægemiddelindustrien, sygvårdspersonal og forskere naturligvis. Tak for opmærksomheden.